Hvor er de der polakker, ikke? Hvordan værker de syge hoveder, mand? Det er syge skaldet. Sig det. Prøv at mange af dem, ikke? De sover slet ikke. Det gør de ikke. De sover ikke, mand. Det er derfor, de kan nå at lave alt til tiden. Og det kan vi også, ikke? Men prøv at mange af dem, de har ikke frokostpause. Ej, det kan slet ikke blive slottet, for det trækker ikke mere. Det er rigtigt. Mange af dem, de spiser ikke frokostpause. De spiser ikke noget overhovedet. En gang om ugen spiser de en ko. Ja, sådan en. Og så siger det bare, what? Hele året, hele måneder fuld. Ikke? Så det er jo, så spiser så ligger der bare ben og kød og øjne tilbage. Det er klart, det kan vi jo ikke hamme op med. Men det kan eddermame spille kalder her. Ja, okay.